Og så er der altså kun et par minutter til kick-off, og vi har fanget Jakob Næstrup. Og Jakob Næstrup, jeres europæiske kampagne har jo været en smule skuffende. Hvordan er følelsen her inden så vigtig en kamp? Jamen, den kamp her er vigtig for, at vi kan gå på juleferie med bibeholdt momentum. Det er klart, den er vigtig. Vi skal jagte at blive minimum nummer 12. Nu hvor top 8 ser svært ud. Men vi er topmotiveret. Det er vi. Altså, vi er på vej et godt sted hen. Og så er der mange spillere, der har steppet op individuelt. Og så skal vi møde et Rapid Wine-hold, som vi helt sikkert kan måle os med. Og som vi også er bedre ind, så vi skal helt sikkert vinde i dag. Og det ender altså med en skuffende aften. Endnu en skuffende europæisk aften for FC København, der ender med at tabe 3-0 til SK Rapid. Og Jakob Næstrup, hvilken følelse står du med? Jamen, jeg mener helt klart, at første halvleg gik vores vej, men alligevel så er vi bagud med 2 efter en time på 2 hjørnespark. Og jamen, det må simpelthen ikke ske, når kampen den er så tæt, men det er jo altså vores akilleshæl, de hjørnespark her. Det er same shit, different day altså. Akilleshæl hjørnespark, Næs, den er du lige nødt til at uddybe. Jamen, jeg synes, det er meget simpelt, altså kig på vores sæson, det er sæsondefinerende. Altså, hvis vi havde taget hjørnespark væk i Superligaen, så havde vi ført ligaen med 10 point nu. Altså, det er meget simpelt. Men, Næs, sådan kan du vel ikke sætte det op. Altså, for hvis vi skal fjerne hjørnespark i Superligaen, så skal vi også fjerne straffespark, hvor I er dem, der absolut har fået tildelt flest og scoret på flest straffespark. Så hvis vi fjerner begge dele, så går det vel lige op. Og så gad Jakob Næstrup altså ikke at snakke mere med os i dag. Så tilbage til studiet.